Så er vi her første aften ude at prøve at køre uhyret og prøve at sove i hende og alle de der ting. Vi har knoklet som bare pokker for at få hende gjort klar og få pakket hende. Og nu kører vi ikke kørt ret langt. Vi har måske ikke kørt 40 km, 50 km ud. Og der er en lille strand her, og det her det er sådan en RV park. Så nu skal vi se, hvordan det hele fungerer. Og der er sådan set meget dejligt her. Der er grønt og lidt strand over på den anden side af gaden. Så det skal vi nok kunne finde ud af. Ja, the Great American Road Trip is moving. Ja, nok en gang er vi det mindste. Det der, det er en trailer. Den er på størrelse med en bybus. Hvis I tror, jeg lyver, så er det fordi, der står en bybus lige ved siden af. Det er altså også en camper. Og hvis I kigger ned i rækken der, så kan I se, at den ene er større end den anden. Og de har det her slide out, så du kan se, at han kan skyde den der ud, han kan skyde den ud til den anden side også. Og så har han en kæmpe stue, den er dobbelt så bred som den der den trailer, som er på størrelse med en HT-bus. Ja, det er once more time, vi kan se, hvor lille Capri er, eller hvor lille vores hippie camper er i forhold. Det her, det er altså bare helt vildt. Man tror ikke på det, når man er fra Danmark, men this is life in the big city, guys. Du kan se, den der bus, der han har også en, der skrider ud til scene, og næste har det også. Det er jo unbelievable. Ja, så er vi kommet i gang på The Great American Road Trip. Og som I kan se, det er Vinnie ved Ward, der guider os sikkert igennem revene her på den her motorvej, vi kører på lige nu. Vi har besluttet os for at være sådan rigtig amerikaner, så vi startede dagen, tror det er dig, ved at gå på en diner og spise bacon og æg og hash browns og toast og kaffe og te. Det er rigtig amerikaner. Og så siden dengang, så har vi så kørt rundt lidt. Det her, det er lidt over frokost nu. Vinnie har lige overtaget. Så nu drøner vi afsted, og vi er ved at køre over Cascade-bjergene. Jeg kan lige se her, der kan I se, der er nogle bjerge, der er lidt skyet over skyet. Det her, det er Cascades herude. Meget, meget smuk. Der er masser af trafik. Ja. Og Vinnie er ved ord. Ja, jeg skal lige... Ja, skal vi se, Vinnie og jeg, vi har... Vores første nat, vi kørte igennem Washington og stat. Og nu er vi sådan... Her er vi faktisk kamperet her i nat. Vi kan se, det så smukt deromme bagved os. Det er godt nok lidt trafik og sådan noget. Grunden til, at der er det, det er fordi, at... ja, hvor er vi kamperet hen vores første nat? You got it. En Walmart. Man må godt overnatte en enkelt nat gratis på en Walmart parkeringsplads. Og det har vi gjort. Og hvorfor vi gjorde det? Fordi der var simpelthen ikke nogen state park lige her. Men derudover, så kom vi sent. Og det pissede ned i regnet alt muligt andet. Så ligger der bare kun lige køre herind. Og så bare stille vognen, og så kunne vi lave en aftensmad og få lidt at spise. Men det er vores første aften camping i hende her. Ja, man skal gøre meget. Ja, så er vi nået det her Baker's Hole National Forest Campground. Når vi ser, så har vi sådan en lille plads at proppe den her i skoven. Picnicbord, sådan meget lækkert. Der står store skilte alle vejen. Hvis man sætter sig til at spise mad, eller grillemad, så skal man skynde sig at spise med det samme, fordi der er mange, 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 mange bjørne lige her. Også de store grizzlies. Og man må endelig ikke lade noget mad stå ude, eller noget som helst. Der er nogle skraldespande længere nede, man kan bruge. Og de er altså lukket med lås og slås. Og lige der, skal vi se der, der er faktisk sådan en skraldespand. Der er lås at slå på, og det hele, der er, det er bear-proof, som vi siger. Så. Ja, men indtil videre går det meget godt, og vi er cirka 5 km uden for Yellowstone National Park, og der kører vi ind i morgen. Og så skal vi overnatte der i flere dage, mens vi udforsker National Park og ser, hvordan tingene er. Så det bliver skønt.
Oh, jeg fik ikke, det var ikke på dansk. Nå, jeg kom til at trykke på den forkerte knap. Nå, her er vi, og vi er i Yellowstone. Og derovre, der bor Teresa i den der kæmpe uhyr. Den siderne skubbes ud, den bliver dobbelt så bred, som den er. Og Teresa gav os et guided tour, den er helt vildt stor. Det er bare ufatteligt, hvor stor den er. Ja. Vi har så vores lille caprice, den bliver ikke større. Herover har vi så den lokale dranker, hun hedder Vinny. Hun har sin linjeakkevit. Sild og snaps. Sild og snaps. Det hører sammen. Det hører sammen. Og da vi var på vej heroppe, der så vi en bøffel, en bisonokse, der stod og græsset ved siden af vejen. Og vi har haft æren, der løb henover her. Så nu bliver det ikke i dag, men i morgen, der skal vi ned og se nogle bjørne, og sådan der går rundt om bilen, og Vinny skal se den ryste i bukserne. Men ellers så har vi det meget godt. Det er godt, Skan. Jo, hvis bare ikke bjørnene kommer tæt på, de siger, at vi må ikke have mad udenfor. Vi skal skynde os at spise det, for der er bjørne lige omkring. Hun er en kylling. Det jeg var her for 60 år siden, der sov vi i telt. Ja, jeg er glad for, at jeg kan sove derinde.